Sommercamp 2012 står for døren, og vi bliver flere og flere. Det er rigtig skønt. Der er allerede rigtig mange tilmelder. Skønt at ind og melde dig til på stævne.dk. Og vi har den udfordring, at vi bliver flere og flere. Og der er simpelthen ikke pladser nok her. Der var allerede fyldt sidste år. Så i år har vi måttet udvide og finde endnu et sted, hvor vi kan slå telte og campingvogne op. Og ikke så langt derfra ligger KFUM. Og her bliver stedet, hvor vi skal til at udvide sommercamp. Så kom med en tur over og se, hvor det her nye sted er. Højskolevej. En lille smutvej ned til kongreshallen, hvor møderne bliver holdt. Man kan lige se taget af hallen lige hernede. Et par 100 meter ned ad vejen her. Her har vi så Da Vinci-bageren Lykkegårdsvejens bageri, som mange af jer sikkert kender og køber morgenbrød på. Og det er faktisk lige her, man svinger ind til højre for at komme ned til KFUM-pladsens campingområde. Hvis man tager turen i bil, så kører man lige lidt længere ned og drejer til højre på første vej der. Men er man gående, så er det den her vej. Her begynder området. KFUM-handlen ligger hernede, og græsarealet strækker sig både her foran og om bagved herom. Det går vi ned og kigger lidt nærmere på. Gode parkeringsmuligheder. Velkommen til KFUM-parken. Det er så her området begynder. Yes. Her bliver der en fed grillplads med plads til at sidde og spise. Vi sætter nogle griller op og hoppeborg, hvad der nu ellers skal til for at skabe en rigtig god stemning også herovre på den her plads. Der er en fodboldbane lige herinde, og der er masser af mulighed for os at have leg og spil og sjov herovre. Her opretter vi så muligheden for 70 ekstra pladser, og det bliver muligt at tage bad og toilet herinde i KFUM. Har en rigtig gode faciliteter derinde, så det bliver en fantastisk mulighed for os at udvide Sommercamp 2012.